Tal her. Ja. Der står record, det med rødt. Ja, ja. Det er rekord med rødt, ja. Ja, ja. Ja, så se det, ikke? Jo. Det kommer oven i bælt. Ja. Og så kører den altså. Den filmer nu, både med bælt og lyd og det hele. Det. Ja. Og nu har den kørt i 14 sekunder. Ja. Det taler han. Indtil du trykker under rød igen, ja, så stopper så står det rekord igen. Så optager, ja, ja, den. Så optager den igen, ja. Ja, så kan du jo så forstørre bæltet ved at trække. Men det skal bare stå helt almindeligt. Ja. Altså i midten, ja, ikke? Så kan man jo forstørre det der. Ja, ja. Sådan, ja. Så og når man så trykker en røg, så stopper han igen. Lørdag den 7. maj. År 37 i oprør. Klokken 4.04, 16.04 og 90 minutter frem. Navnet på musikvideoen er DVD. Og navnet på musik CD'en, det er Yang Ying. Musik og tekst og film er af Skjaldesmeden Asbjørn Øe, alias Asbjørn Skjoldager.
Thank you.